Champions League-kampen mellem Chelsea og Porto. Ellers skal man sidde klar med kugleramme og lommeregner og alt muligt andet, når man samtidig holder øje med kampen mellem Dynamo Kiev og Maccabi. For hvis det ender uafgjort i London, ja, så kan vi ende med tre hold med 11 point, og så skal vi have gang med det her fintælling. Og så som det lyder lige nu, ja, så er det altså Porto, der bliver sorte pære. Hvor simpelthen kommer snart, Mikkel? Chelsea mod Porto. Hvor skal vi lægge vores penge? Bare en mine Chelsea-kasser. Nøjes med det her uafgjorte resultat. Ja, det er synd for Porto, at de gik sådan ned mod, på hjemmebane mod Kiev sidste gang. Jeg tror, at Chelsea lykkes med at lukke Porto ned. Det har Mourinho været rigtig dygtig til før i tiden. Han har også været dygtig til det på det seneste. Så jeg tror, at Porto ikke scorer i den her kamp. Porto vandt 2-1, da de to hold mødtes i Portugal. Men jeg bliver altså fristet af det her kryds, selvom det så kan koste Chelsea førstepladsen i gruppen, at de kun spiller udgør. Men jeg synes, at det kryds til 3-45 en kamp, hvor det er nok for Chelsea. Det synes jeg er fristende, så jeg spiller et kryds. 3,5, fordi oddset på krydset er steget i takt med, at... Mens flere... vi står her og snakker. Ja, faktisk, at pengene ryger. Altså, vi er jo nede i 1,94 på Chelsea-sejren nu. I sidste sæson, der slog Porto Bayern hjemme. Og uden sammenligning af Bayern og Chelsea i øvrigt, så blev Porto altså slagtet på udebane. Jeg tror, mindre kan gøre det den her gang. Jeg tror på en klassisk Mourinho special. En sejr med præcis et mål. Mest vil du altså til Chelsea, og dermed bliver Porto sorte pære i gruppen, hvis det så mod forventninger, så altså bliver til sejr til Dynamo Kiev, når de spiller mod Maccabi i Tel Aviv. Jeg spiller det så som et kryds, det er nok for Chelsea, og jeg er altså med Chelsea som favoritter herover fra Per. Husk, der er masser af mulighed for at spille på de sidste afgørende Champions League-gruppekampe. Alt sammen finder du selvfølgelig på unibet.dk. We'll be right back.